Hvis du kan høre min stemme fra dit højre øre, så har du vendt høretelefonerne helt rigtigt. Hvis ikke, så skal jeg bede dig om at vende dem rundt. Hvis du skulle få brug for at komme ud under forestillingen, så skal du bare følge lysstriben, der er nede ved dine fødder. Vi håber, du får en god forestilling. Thomas Østros findes. Mennesket. Mennesket Thomas Østros findes. Og så findes der træet Thomas Østros. Så der findes mennesket Thomas Østros og træet Thomas Østros. Måske findes der flere. Men det ved vi ikke noget om. Thomas Østros fødes. Hej, lille Thomas. Hej. Hej, lille Putte. Hej. Ja, det skal ikke gemme dig. Nej, lad være med at gemme dig dernede. Hej, lille Putte. Dotte, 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 dotte. Ja, ja, ja. Bare. Bare. Far, far, kan du vippe lidt med tåen? Kan du vippe lidt med tåen, hva'? Kan du vippe lidt med tåen? Skal jeg nusse dine mavemuskler? Blub, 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 blub. Ja, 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 na, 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 det må du ikke. Kiki, du, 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 bum, bum, ba, ba, du, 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 kaka. Put, put. Oh, ja, skal jeg lige dufte lidt til dig? Hva? Skal jeg lige dufte lidt til dig, hva? Ja? Ja, der var du jo. Der var marcipanhuden jo. Ja, marcipanhuden. Åh, ja, kan du lave sådan et ansigt til mor? Kan du lave sådan et ansigt til mor? Kan du lave... Mor? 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 Ja? Hej. Du har den sødeste lille næse. Det har du, ja. Du har den sødeste lille næse. Det har du. Må jeg se dine tænder? Må jeg se dine tænder, hva'? Må jeg se dine tænder? Ja. Skal jeg kille dig under tågen? Skal jeg kille dig? Kan du vinke? Kan du vinke til mor? Kan du vinke til mor? Hej. Ja. Thomas Østros, han bliver født en måned og to dage for tidligt. Han får altid at vide af sine forældre, at han er et mirakelbarn. Og det bliver senere hen et pres for Thomas. Men samme dag som Thomas bliver født, vælger hans forældre at plante et træ i Amazonas og opkalde det selv samme navn, Thomas Østros. Det der med at plante et træ, det er sådan en slags gestus. Det er lidt ligesom at købe en ged til en fattig familie juleaften. Og her kan du så købe et træ og få det plantet. Så du giver ligesom et træ tilbage til regnskoven,
et træ, som industrien måske har taget. Mm. Og så får du så lov til at navngive det også. Men det her, det er ikke noget, Thomas Østerhus, han tænker særlig meget over. Han er en almindelig dreng, og han går i en almindelig folkeskole, og så starter han et helt almindeligt gymnasium. Han har en almindelig skægvækst og hårvækst, og en dag så befinder han sig i poolbaren i gymnasiet, og der står en pige, der hedder Jeanette, der står og peger ham i hovedet. Hej Thomas. Kunne du godt tænke dig at drikke en kop kaffe med mig på onsdag klokken 2:30? Og Thomas han siger. Det har jeg ikke noget godt svar på lige nu. Og en uge efter, så er de kærester. Fordi Jeanette ved godt, hvad hun vil have. 3 år efter, så er de gift. For Jeanette, hun ved godt, hvad hun vil have. 2 uger efter har de en baby. For Jeanette, hun ved godt, hvad hun vil have. Så hun vil have en hus, og hun vil have en have, og hun vil have en kanin. Så det får hun. Thomas, han tager sådan en uddannelse. Så får han job på en fabrik, som laver papir. Mm. Hans job på fabrikken er ligesom at kvalitetsteste alt papiret. Inden det forlader fabrikken. Han er glad for sit job. Mm. Han kan godt lide det store ansvar, det er. At teste alt papiret. Mm. Og han har også en chef på jobben. Mm. Chefen kan godt finde på for eksempel at kalde Thomas op på kontoret. Og når chefen gør det på en ganske almindelig arbejdsdag, så kan han finde på at spørge Thomas om ting som... Thomas, har du set de sidste flødeskumskager? Thomas, han kan godt finde på at svare noget, eller... Jeg har lyst til at viske mig, han svarer jo. Ja. Han visker meget nænsomt. For det gør Thomas altid, når chefen spørger ham om sådan noget. Specielt fordi Thomas visker. Så får chefen altid lyst til at sige og siger. Du er fyret! Men det er altid bare en vildighed. En vildighed, chefen fortæller. Det synes Thomas også er sjovt. Fordi han har det jo godt. Thomas ved godt, at han har det godt. Thomas han har det faktisk helt udmærket. Han ved godt, at hans liv er udmærket. Thomas ved godt, at der er mennesker i verden, der har det meget værre end ham. Thomas er meget bevidst om, at der findes mennesker derude i verden, som har det meget værre. Ja. Krigsoffre. Flygtninge. Anorektikere. Ja. Polemikere. Thomas... Han lever stille og roligt, netop fordi han ved, at folk har det værre end ham. Han fører sig et liv, der er udmærket, lige indtil den dag CNN ringer. Og CNN ringer til Thomas og siger, kort sammenfattet, hej Thomas, vi har opdaget en helt ny race af træer. Det første træ i den nye race er det træ, dine forældre har plantet. Og opkald efter dig. Derfor kunne vi godt tænke os at få et billede af dig. Og Thomas ved ikke, hvad han skal svare. Og lægger på. Fra den dag af, der kan Thomas ikke få træet ud af hovedet. Thomas, han begynder at google det her træ. Han finder YouTube-klip af træet. Lange sammenklipninger af træet fra forskellige vinkler med dårlig popmusik lagt under. Han finder lange avisklip og blogs, hvor han læser det her træ, og han læser det på rekordtid. Han er helt opfyldt. Han finder ud af, at træet er nyt, fordi at det optager meget mere CO2 end alle andre træer. Man tror, det kan løse klimakrisen. Og så er der også lilla. Træet er lilla, og der er mennesker, der klæder sig i lilla dragter og går ned og tilbeder det her træ, fordi de tror, det er magisk. Thomas han finder blogs, hvor han kan chatte med folk, der ved noget om træet. Han finder opskrifter på forskellige former for te, tagets blade. De tror nemlig, at det de her teblade, de er magiske og helbredende. Thomas han finder ud af, at der er et kæmpe undergrundsmiljø omkring træet. Thomas står foran træet. Han svæver 10 cm over jorden. Det regner lidt. Og Thomas strækker sin højre hånd mod træets våde bark. Hånden forsvinder ind
i træet. Og Thomas forsvinder ind i træet. Og han svæver. Nedenunder ham står 10.000 små hvalpe, der råber hans navn. Thomas' hænder er lavet af tænder. Og hans knæ er tunge. Jeanette, du ligger og skriger i søvne. Har du mareridt? Nej, jeg drømte. Thomas har drømt for allerførste gang. Og den morgen ved morgenbordet, er det som om, at hans cornflakes smager mere, end de plejer. Og det er som om, at alle farver omkring Thomas, de står lidt mere klare, end de plejer. Der sidder han, indtil Jeanette pludselig forstyrrer. Thomas. Har du set den der artikel om træet? De har fundet en helt ny race. Er det ikke grineren, det præciste træ, dine forældre plantede i dit navn? Er det ikke sjovt? Har du virkelig ikke hørt om det træ før? Man siger, det kan løse klimakrisen. Hvorfor har du ikke hørt om træet før? Har de aldrig fortalt dig om træet? Har du ikke læst artiklen? Det hedder Thomas Østros, fuldstændig ligesom dig. Thomas, han lyver for Jeanette for allerførste gang. Og Jeanette spørger Thomas, hvad han skal i dag. Hvad skal du i dag? Jeg skal på arbejde. Og Thomas, han går på arbejde. Han tager på arbejde? Nej. Thomas, han sætter sig på en bænk. Du har lige sagt, han tager på arbejde. Jeg har lige sagt, at han sætter sig på en bænk. Jeg har lige sagt, at han tager på arbejde. Han sætter sig på en bænk. Det summer i hans fødder og i hans hænder. Og han sidder og dagdrømmer om det der træ. Kan man godt flygte med et træ? Kan man godt rejse med et træ? Flygte til Mallorca? Og han smager træets bark. Kan man godt... navngive et træ? Elske et træ? Kan man godt elske med et træ? Af sex. Hvad gør man med de der grene? Hvordan smager den der te egentlig? Kan man bo inde i træet? Kan man bygge et hus af træet og holde sig varm? Kan man bygge en tommerflod af træet? Kan træet kysse? Lever træet? Og Thomas han tænker og tænker lige indtil CNN ringer igen. Den her gang... samtale kort. Thomas, han får at vide. Kære Thomas, vi kunne rigtig godt tænke os at få et billede af træet med dig ved siden af. Hvad siger du til det? Og Thomas ved ikke, hvad han skal sige. Så han lægger på. Thomas, han har hovedpine. Thomas, han er tør i munden. Alle Thomas' rockstar-drømme er knust. Det her, det handler overhovedet ikke om Thomas, det handler om det skide træ. Det har altid handlet om træet. Thomas, han løber hjem. Og på vej hjem, så løber Thomas forbi en 7-Eleven. Ikke? Jo, fordi han løber ind i 7-Eleven og køber blomster. Fordi han har dårlig samvittighed over, at han har siddet og dagdrømt om træet. Han køber blomster til Jeanette. Ja. Fordi han skal gøre det helt godt igen. Han har lige drømt om at flygte med et træ. Han vil gerne redde sit forhold med Jeanette. Så han løber hjem med de her kioskblomster i hånden. Og da han kommer til gaden, hvor de bor, så opdager han, at der er lys fra deres hus. Inden fra stuevinduerne. Det er da mærkeligt. Blot lys. Og det er sindssygt mærkeligt. Ja, fordi det er mega sent. Det er jo mega sent. Børnene er jo gået i seng. Jeanette burde sove. Ja. Så det er jo sindssygt mærkeligt. Ja. Hvad gør han så? Han lister op til hoveddøren. Mm-hmm. Så op ved hoveddøren, der
tager han i håndtaget og åbner knirkende langsomt ind til entréen. Og entréen, den er helt stille. Der er helt tyst. Det er mærkeligt, tænker han. Men du ved, de bor i det der hus med den der lange gang ned igennem. Så man kan se ind i stuen ned for enden. Og der kan han så se det her blå lys skinner. Så han går langsomt ned igennem gangen. Og da han kommer tættere på, så ser han, at lyset kommer fra computeren. Og på computerskærmen, der kører der en YouTube-film af træet med dårlig underlægningsmusik. Og den har kørt i 3 timer. Ude af de fem timer den var. Træet har forskellige vinkler. Thomas kigger rundt i stuen, og så ser han Jeanette over på det mørke mahognibord. Hun sidder ude på hjørnet med spredte ben og har stukket sin hånd op i sig. Hånden er så langt op i skeden på hende, at han ikke kan se håndryggen. Jeanette sidder og fister sig selv til videoer af træet. Og Thomas, han ved ikke, hvordan man håndterer sådan noget. Så han tager et halvbeslutsomt skridt ind i stuen, og Jeanette vender sig om, og de kigger på hinanden. Så fortsætter Jeanette ufortrødent. Thomas ved ikke, hvad man gør nu. Så han tager nogle vaklende skridt tættere på Jeanette. Og da han er cirka 1 meter fra hende, så får han fremstammet ordene. Hvad laver du egentlig, Jeanette? Og til det svarer Jeanette. Ikke noget. Så siger Thomas. OK. Og tilføjer. Jeg skal lige noget helt tredje. Og til det svarer Jeanette i et let og luftigt toneleje. Okay. Da Thomas vender sig om, så løber det ham koldt ned ad ryggen. Han ser hele sit liv passere revy. Han ser en barndom. Med huler, der ikke blev bygget af ham. Fodboldhold, hvor han aldrig var med. Han ser en pubertet fyldt med bumser og danseglade ego-venner. Han ser en manddom. Med en kvinde, der bestemmer, hvor de skal bo. En kvinde, der bestemmer, hvad børnene skal hedde. En kvinde, der bestemmer, hvilken bil Thomas han skal køre i. Og han finder ud af, at lige nu er han et sted, hvor han slet ikke kan lide at være. Derfor så kvæler han Jeanette. Nej. Nej, Peter. Jeanette, hun lever. Altså, Thomas, han kan mærke, hvordan alle de der nejer, som han bare sådan har undertrykt hele sit liv, begynder ligesom at boble op ind i ham, ikke? Altså, han begynder at bøvse, og han begynder at grunde, og han formulerer noget, der minder lidt om sådan, nej. Så begynder han at gå ud i køkkenet. Ja, og så går han ud i køkkenet. Så er han i køkkenet. Så leder han efter den største kniv, han overhovedet kan finde. Han finder den største køkkenkniv, han overhovedet kæmpe. Og så går han ind og stikker Jeanette 20 gange i maven og skærer hende op og begynder at sippe hendes tarme ind, så han bliver helt træt i armene og ikke kan sippe længere. Peter. Thomas, han står og kigger på den her køkkenkniv. Kæmpe store køkkenkniv. Og han...
Han kan ikke finde ud af, om han er vred, fordi Jeanette er sammen med træet. Mm. Eller om han er vred, fordi træet ikke er sammen med ham. Netop. Og han hænger Jeanette? Nej. Så, og så finder han... Så beder han, hvad han må gøre. Jo. Først så finder han ud af, at kniven er alt for stor til at få med i lufthavnen. Ja. Så han lægger den tilbage i skuffen, og så tager han en plastik kartoffelskræller med. Og stikker den ned i sine underbukser. Det var meget godt tænkt. Jeanette, hun får noget galt i halsen og falder om. Og nu... Nu ved Thomas, hvad han må gøre. Thomas, han står og kigger på et skilt, der svajer i vind mellem to gadelygter. Sex with children is a crime. If you see anything, please call this number. Welcome to Brazil. Først, Thomas ser, det er en stor lille bus. Og den drejer hen til bussen, de her krydderiagtige duft, han ikke rigtig kender til. Man kommer helt hen til bussen, og man går ind i bussen. Og ind i bussen, der er der en lille grøn trold, der tager med hånden og siger, du er på det helt rette sted, Thomas. Thomas, han har det som om, at der vokser hår op ad gulvet, og hår ned fra loftet, og hår ud af væggene inde i bussen. Thomas, han ender med at sidde mellem benene på en stor, stor dame, og han mærker, hvordan hans bryst ligger omkring hans nakke, og hver gang han kører over et bum, så klapper de ham i hovedet. Thomas, han spiller på bongotrommer, hænderne over hans hoved og synger mærkelige sange, som man overhovedet ikke kender. Der er sådan en festivalstemning i bussen. Folk sidder og barberer sig ned bagi. Og jeg kan mærke, hvordan han bliver fremme mennesker. Svede og blå ham, han er helt våd, så han går ud på toilettet bag. Solen skinner direkte i øjnene på ham, og hans krop er lavet af tykt. Vi kommer tættere på en plads fyldt med lilla i mennesker. Når han kigger ud af vinduet, kan han ikke se, om solen er ved at gå op eller gå ned. Thomas, han svæver. Han er på en plads meget tæt på træet, og der er flere end 10.000 lilleklædte mennesker samlet. Han bliver trukket op mod træet, og der er mere end 10.000 lilleklædte mennesker samlet omkring ham. Thomas får pludselig en tusse i halsen, og der er flere end 10.000 lilleklædte mennesker samlet. Han er enormt, han står lige foran træet, han lægger hånden på træet, og der er mere end 10.000 lilleklædte. Thomas, han igen slår øjnene op. Der ligger han for foden af det store lille træ. Thomas. Han må være besvimet, da han rørte ved barken, tænker han. Og han kan mærke, hvordan regnen lander blødt på hans ansigt. Thomas, han tager sin højre hånd. Så sætter den i en våde træstamme. Så begynder han at klatre op ad træet. Og han kommer hurtigt op.
ligesom om, at træet hjælper ham. Og da han er helt oppe i trækronen, helt øverst op, der begynder træet skræne og folde sig som en rede. Og da Thomas ligger der, er det som om træet prøver at sige noget til ham. De hvisker sammen. Ind i den lille kapsel. Thomas han tager mod til sig. Og så stiller han træet det her spørgsmål. Bare fisk på en øre. Hvad var spørgsmålet? Hvordan skal jeg svare? Hvordan skal jeg svare på det spørgsmål, du har givet mig? Fortsætter han til træet. Du giver så mange spørgsmål, men ingen svar. Og træet brummer tavst. Men hvor så fremstammet det her svar? Jeg har ikke svaret. Og på den måde bliver de ved med at lege en kryptisk lege med ord. De taler i ring. De taler uden om emnerne. Til sidst spørger Thomas ind til træet. Kender du dig selv? Træet brummer lidt ved det spørgsmål. Men har så denne gyldne leveregel at dele. Lev i nuet. Thomas kender det ordsprog. Carpe diem, siger Thomas. Og Thomas han slutter af med et enkelt ord. Husk det. Det er jo to ord. Men det er lige meget nu. Hurtigt kommer de hen på nye emner. De taler om krig. Alvorlige emner. Død. Liv. Thomas siger til træet, jeg elsker dig. Og træet svarer med tavshed. Men der er en forståelse og en gengældelse, mærker Thomas. Træet siger kryptisk til Thomas. Gør det. Og Thomas har på fornemmelsen, hvad det er, han skal gøre. Og han siger til træet, jamen jeg kan ikke forlade dig. Og vi kan heller ikke leve sammen. For du har rødder, og jeg har fødder. Og træet siger til Thomas, du ved. Thomas forstår. Og i samtidig med at Thomas forstår, begynder han at græde. Og mens han græder, vakler han ned langs træets stamme. Da han kommer ned fra foden af træet, fisker han plastikkartoffelskrælleren op af underbukserne. Thomas begynder langsomt, langsomt og nøjagtigt at ridse en cirkel rundt i den lille bark. På den måde kvæler han træet. Da ringen er sluttet, tager Thomas sine to længste fingre og stikker dem ind i en hulning i træet. Den lille harpiks påfører Thomas først sin venstre kind ud til øret, så sin højre kind ud til øret. Og til sidst laver Thomas et tredje dyp i stammen og maler sig selv fra toppen af panden, ned over ansigtet og ned til hjertet. Da Thomas vender sig om, er der flere end 1000 ansigter, der kigger på ham. Ansigterne tilhører lilla-klædte mennesker.
Thomas kigger på dem. Ingen siger noget. Og Thomas, han går ned igennem folkemængden. For hvert menneske, han passerer, falder et menneske om. Som om sjælen blev suget ud. Bag Thomas står træet. Uden puls. Uden åndedræt. Alene. Thomas har næsten forladt pladsen. Og han har ikke kigget sig tilbage en eneste gang. Og det gør han heller ikke. Thomas, han siger ikke noget. Thomas har siddet der meget længe. Oliver er begyndt at krybe sig op langs væggene. Jasmin prøver at lave en lille dans foran ham, men der sker ikke noget. Han rynker ikke engang på panden. Oliver kommer tættere på sin far. Jeanette prøver at tvinge ham frem, men Oliver nægter at gå over til sin far. Oliver råber ude fra haven, at faren skal komme ud og spille fodbold. Men Thomas, han siger ikke noget. På et tidspunkt lægger Jasmin en tyk makeup på hele Thomas' ansigt. Mascara, øjenskygge, læbestift, og Thomas blinker ikke engang. Samtidig med det, så kommer hun ved et tilfælde til at vælge et glas vand ned over Thomas' ben. Thomas laver sådan en mærkelig gestus med hans højre hånd. Og det her, det ser Jeanette. Jeanette går over og ser, hvad der ligesom, hvad kan der være foregået. Hun ser, at der lå et glas, og der er noget vand. Så hun går ud i køkkenet og tager et glas og fylder det op med vand og prøver at gå ind og kaste på Thomas. Og Thomas laver samme mærkelig gestus. Så kigger hun ned på hans fødder og ser, hvor våde de er. Og så er der et andet, der går op for hende. Hun går ud på badeværelset. Og så laver hun et fodbad til Thomas. Og hun går ind, og så nænsomt, så propper hun hans ene fod ned i fodbadet. Og bagefter, så propper hun den anden fod ned. Og det her, det er noget, hun gør hver dag, inden hun skal på arbejde. Giver Thomas et fodbad. Og tiden den går, maden bliver serveret, maden bliver taget fra. Det bliver sommer, det bliver vinter, månederne går. En dag har Thomas fødselsdag. Thomas har fødselsdag. Der kommer enormt mange gæster til Thomas' fødselsdag, men han tager ikke selv imod dem. Thomas, han siger ikke et ord. Han sidder ved det samme bord, som han hele tiden har siddet ved. Med fødderne plantet i et fodbad. Oliver og Jasmin render rundt ud i haven og leger med nogle fætter og nogle kusiner, der er kommet. Til fødselsdagsfesten er der primært onkler, tanter og venner. Det er en ganske almindelig fødselsdag. Men i dag, der er det bygevejr. Og Thomas, han ser, at det regner på ruden. Han kigger meget nøje på dråberne, der falder mod glasset. Og så rejser han sig beslutsomt. Thomas begynder at vandre. Det går ikke så hurtigt, men han går målrettet. Alle gæsterne følger ham ud på gaden. Thomas han kommer ud på gaden, og Oliver han løber hen og griber Thomas om benet. Naboerne begynder at komme ud. De tænker, hvad det, der sker, og de slutter sig til følge med fødselsdagsgæsser. Og de går og går, og der bliver
flere hundrede mennesker. Hele nabolaget. En by måske. Og der er 200. Og 300 mennesker. Og indtil Thomas står på en lille mark på en lille græstop. Han stopper. Og følget stopper. Og alle kigger på Thomas. De venter på, at han skal sige noget. Men Thomas siger ingenting. Og efter noget tid, så begynder de første mennesker at gå. Så de 45? 37? 26? 15? 9? Så er der 5 tilbage. Det er Jasmine, Oliver, Jeanette. Så smutter fætteren og onklen og Jeanette og Jasmin. Så sidst er det bare Oliver, der er tilbage. Han går hen og bider i sin fars skjorte og får en eller anden form for reaktion. Han får ikke nogen. Thomas står bare. Så Oliver skrider. Nu er Thomas helt alene. Han knækker nakken bagover og åbner munden op mod regnen. Ud af Thomas' mund, der vokser der en lille gren med et lille grønt blad. Et skriggrønt blad. Thomas' fødder begynder at slå rødder i den jord, han står i. Neglene vokser ud over tæer og borer sig dybt ned i jorden under dem. På Thomas' ben begynder der at vokse bark, og det vokser opad. Hans knæ samler sig og vokser sammen. Og det vokser videre og videre opad og dækker for Thomas' øjne. Lukker hans mund. Thomas' finger vokser der små blade ud. Hans kranie flækker, og ud vokser en kæmpe krone. Små sommerfugle kommer flyvende forbi. Småfugle lander i hans krone. Thomas, han ved, hvad han må gøre. Så han strækker sine hænder, så langt han kan, op mod himlen. Thomas, han mærker, hvordan regnen siler ned af ham. Og hvis han kunne, så vil han smile. Hørbøfferne op på deres krog. Pas på hovederne, når I går ud.